Med barokken bliver bevægelsen central i maleriet. Det er bevægelsen forstået som den bevægelse, den følelsesmæssige bevægelse, aktørerne gennemlever i billedverdenen. Det er den bevægelse, vi føler ved at se på det. Og det er en konkret bevægelse, nærmest som en slags tegneserie. For eksempel i maleriet her, hvor vi kommer ind i en strid om et kortspil. Vi starter her med den her figur, som ligesom fører os ind i maleriet med den her hånd. Og så kommer hånden herop, og så kommer hånden herop. Og der er ligesom sådan en bevægelse på den måde, hånden drejer, og den retorik, der ligger i den håndbevægelse.